Uendelig af Cassiopeia UC, sæson 4. Ja, den passer meget god. Den jeg passer meget god. Jeg kan ikke lide, at der er nogen, der larmer i baggrunden her. Det er okay. Det er slet ikke det stykke. Lad være med at grave op lige nu. Ja, yeah, I know. Jeg ved det godt, men det er for sent. Hvad er planen for den her episode? Vi går ned i den der mine, jeg fandt. I gør, jeg bliver heroppe safety, okay? Okay. Og jeg kugger mad og sådan nogle ting. Ja. Og scout efter ja. Folk. Altså hvis du kan, så op, og så husk at opgradere dit armor. Det kan jeg nok ikke rigtig. Hvis du går lidt ned, så skal du passe lidt på. Ja, kom lidt. Jeg lige ved min XP. Ja. Jeg kan ikke lige smulbart sådan lige se nogen her. Og vi er pænt meget iron, guys. Ja, vi behøver vist ikke at mine mere. Altså, get wrecked med iron. Vi kaster bare iron blocks. Vi angriber dem. Vi kan bare angribe med iron blocks. Vi laver et fort ud af iron blocks. det er vi. Seriøst? Ja, det tror jeg faktisk også, vi er. Jeg tror, Matrixhuset, det varede 2 timer og 7 minutter. Det var episode 7 den sidste, så det her var episode 8, fordi det var gået 2 timer og 20. Okay, det passer meget. Jeg kan lige op og opgradere den sidste ting, så kommer jeg ned og hjælper dig. Der er to creepers lige her. Den ene har fået eje på mig. En sus, du skal altså virkelig stå og holde øje med det, for du er ret udsat heroppe. Det var den ene. Ja, jeg går op, okay. Helt op? Ja, okay. Ja, der er en blok op. Der er en endermand herude. Hvad? Ellers så er der ikke en skid her. Der er... Jeg kan lige prøve at slå min vinter distance bare en lille smule op over de der... 8 chunks vi både holde sig nok på 12. Okay, jeg fandt en udgang i den her mine. Der er et eller andet fuck med det der 12 mod 10, så. Okay, jeg har fundet ud... Hvor sikkert er jeg hernede? 100p. Nej, jeg kan jeg må bare kun have mere chunks på 8, fordi ellers så fucker min chunk. I den med, på den der computer med tekst. Jeg skulle mene, der er 100% sikkert. Ja, det er der også. Okay. Husk at min for XP, så nu du opgraderer de armor. Jamen... Hvordan opgraderer? Du ved, putte det enchant en gang til, og så putte det sammen. Nå, på den måde. Altså, ja. Jeg har prøvet to hat, Protector Protection 2, chestplate, prøvet 2, leggings og prøvet 2. En ting, som ikke er sikkert... Wow! Alting undtagen min egen leggings. Der er lige nogle ting, som ikke er sikkert heroppe. Og du kan også høre alle de der zombier, ikke? Det er nede under det der cobblestone, der er lige der. Hallo guys, I har ikke fundet et, I har ikke fundet et æble mere, vel? Nej, I har ikke fundet en guld mere, vel? Nej, ikke endnu. Okay, du løber forrest. Hvor det går nedad, jeg tror det er godt, det her. Hvis det er der godt, er en, der har fundet, eller hvis I finder et guldæble, eller hvis du kan lave et guldæble mere, så skal Judex have lov at spise det, synes jeg, han er den der. Jamen, jeg har allerede et. Ja, men det kommer, hvis du har et mere, det der skal du bruge til kamp, ja. Nå, ja. Men det er fordi du den også der mindste. Nå. Kan du ikke placere blocks? Nå, det var fordi at Julius lige stod i vejen. Ja. Okay, ellers skulle jeg lige til at sige what? Så skulle vi lige prøve at lave en vlog, hvis det var. Hvordan kan det egentlig være, at alle folk kommer i adventure mode, når de logger ud? Det er fordi det er det I starter i. Det er det den er defineret som standard til på serveren. Det er kun os der er i, hvad hedder det? Det er kun os der er i you know. Der er OP, ja, der ikke gør det. Det er kun også der er OP, der ikke gør det. Åh, jeg kan se en creeper, den har ikke set mig. Du er ikke stå, du er stadig derovre. Hvad? Er du stadig derovre? Jamen, jeg er i gang med at prøve at komme ned den der cave uden at dø. Nå, det er jo nemlig også det, jeg prøver. Jeg ved ikke, om jeg kommer alt for langt ned. Jeg tror... Åh, det regner herude nu, guys. Nederen. Oh shit! Jeg prøver lige at gerne have creeper. Jeg er ikke mistet noget liv, jeg har blokket af. Bare roligt. Bag det der cobblestone, der skal du passe på, der er mobs. Lige bagved. Okay. Og jeg miner også til venstre, så. Dernede der. Skal lige... Jeg hopper op. Kan man komme ned her? Der er også noget der. Jeg prøver lige bare min sted ned, for jeg har bare et skelet dernede. Jeg prøver bare sådan et sted, hvor jeg kan slå den. Back on track 2. Wow, Mathias har lige pludselig fået meget liv. Ah, men to af dem, det er jeg ret sikker på, det er absorption. Absorption, jeg er på Okay, pas på. Skelettet kommer over. Okay, guys, der er ikke et øjehår. Jeg tror, vi er ret meget alene, og jeg skal virkelig meget på toilet. Oh, hej. du skal passe på lige over os. Der, hvor jeg er placeret koblet, der er udsigt godt, livet til jeg skelet. Jeg kan godt bruge en, der kan... Nogen, der tilbyder rullator til toppen. Ja, bare komme. Han er ikke lige på toppen. Kan du se den? Men der er en creeper. Ah.
Hallo, guys, hvis der er en af jer, der kan protect mig på et tidspunkt, så kunne jeg virkelig godt lige bruge en tur på toilettet. Så synes jeg hellere, at du skal grave dig ned. Ja, jeg er jo helt oppe på toppen. Nej, det... Ja, okay, jeg prøver, men så skal jeg lige dække til. Har jeg noget smuts på dem? Har jeg. Oh. Bare rolig, jeg har styr på den. Okay, ja. Jeg går længere ned af, guys. Creeper er død. Okay. Oh. Ikke op, ikke op. Der er skelet. Jamen, har jeg ikke blokket af fra min side? Det ved jeg ikke. Hvis jeg dør, så er det jeres skyld. Okay. Jeg skal lige bare lige gå lidt. Men jeg kan også se, det er lidt din skyld, for du sagde, der ikke var nogen der. Jamen, jeg kan jo ikke se nogen lige nu. Okay, jeg kan se skelet herinde. Okay, drenge. Jeg skynder mig alt, hvad jeg kan. Jeg er tilbage om max 2 minutter eller sådan noget. Okay. Okay. Den her gang, der dør han. Det tror jeg sgu også. Oh. Der er bare ingen gode steder at komme til skelet på. Nej. Okay, du har blokket fint af her, så tager vi bare herhen først. Ja. Nej, det går nok også lidt ned om det her sted. Hvad? Ja. Og der er også bare skelet derude. Jeg ved det. Jeg prøver at tage det. Wow. Oh, hvor kom du, creeper? Nej, ikke creeper. Åh, oh, jeg har fundet. Nej. Jeg nakker den lige. Der er død en. Der kommer en til her. Død. Og skelettet? Jeg kan ikke finde det. Jeg er næsten hen ved det. Hvor er det henne? Jeg... Åh, skelettet... Eller zombie kommer ned til mig. Sådan der. Jeg dræber det lige om to. Så kommer han. Jeg er ikke død. Jeg kan se det. Okay, det kommer over til mig nu. Hvad så? Det er bare, at vi kæmper bare mod skelet. Skelettet er død. Skelettet er død. Ja. Okay. Og der er ikke sket andet interessant, mens jeg har været væk. Nej, der er et skelet. Det er der derovre. Åh, oh, ja, jeg kan se det. Ned mod dig. Ja, jeg kan se jer, guys. Få den til at... Det kan godt være, at den kommer hen mod dig, så du kan dræbe den. Det tror jeg, den gør. Ja, jeg nakker den. Nej, kom så. Ja. Den er død. Er der flere? Kan du se noget? Ikke lige, jeg kan se. Jeg spærer lige den ene sektion af, og så tager vi videre. Så tager jeg den anden. Så går vi op der, hvor du er. Åh, pas lige. Ja, pas på. Hvordan står det til med health, mad og ting? Med hvad? Der er et skelet heroppe. Ja, der kommer ned, der kommer ned. Løb, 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 løb. Beskyt dig. Ja, Mathias. Mathias har mistet noget liv igen, men det er nok... Jeg tror også, det tror, det er fra absorption. Ja. Kommer det ned? Anden og... Ja, det er her. Faktisk, jeg tager den. Fordi topper er den med mest liv. Det er her. Men jeg tror også, han har et masse guld. Jeg har den. Den er død. Okay. Så. Nå. Jeg skal lige nok passe på det her sted. Wow, sådan der. Jeg løber herop igen. Okay, det er stadigvæk dag, drenge. Okay, der er en edderkop. Men jeg kan ikke se, hvad tid det er, fordi det er ved at blive nat. Oh shit. Okay. Jeg har ikke noget ved... Jo, jeg har... Nej, jeg efterlod jo alle redstone. Det lagger sindssygt meget. Gør du? Det gør jeg. Ja. Er du ved at løbe tør for plads? Det tror jeg ikke, jeg har masser af plads. Prøv lige at kigge efter hurtigt. Det er vigtigt at vide, ja. Jamen, så stopper jeg lige hurtigt i sådan et minut eller noget. Jeg blokker mig lige hurtigt inden. Okay. Det er vigtigt. Jeg tror ikke, Randers har plads. Yes, okay, så er jeg lige hurtigt tilbage. Jeg har masser af plads. Jeg tror, vi tager den anden vej igen, for det der sted, det ser ret uhyggeligt ud at gå den vej. Ja, det synes jeg også. Der er også masser af mobs. Så jeg tager den her vej her, vi har spadet af. Ja, er der nogen dernede? Men har du nogen fakler? Jeg har 5 tilbage. Det er nu, man burde skrive til nogen på Facebook, at de skal komme med til mig. Okay, nu kører jeg lige op på 90 fps. Okay, kigge. Okay, lækkert. Er I på vej op til mig, eller hvad? Der er en creeper. Nej, vi miner efter guld. Okay, jeg kan godt selv bære den, please. Hvis du kan få et guld, så er der en af os, der kan få det. Der er også en creeper ovenover dig. I see. Jeg nakker lige hurtigt den her. Sådan der. Okay, jeg tror, man kan godt høre min hund i baggrunden, kan man ikke? Jo, men det der er fakler. Meget lavt. Du kan godt please tage de der fakler. Hvad? De der fakler der, please tage. Skal jeg sætte en fakler derop? Kan du sætte den? Godt. Ja. Okay, jeg tror, min hund holder op. Jeg har lyst til, at vi bevæger os snart, eller i næste episode, tror jeg. Ja. Ja. Fordi jeg synes ikke rigtig, at vi laver så meget progress, andet end, jo, mining er også progress, men jeg synes, vi står ret stille herude lige nu. Okay,
grip, der er mange veje her, den her vej. Hvad lag er vi egentlig på? Vi er på lag 35. Og jeg er på lag 86. Nede i vores lille nedgravede hul, så I kan selv regne ud af. Mini zombie, jeg kan høre en mini zombie. Jeg kan ikke engang se jer, drenge. Jeg croucher også. Jeg kunne altså også høre et skelet, og jeg er rimelig... Men vi skulle egentlig gerne finde noget guld. Bare én guld, det er nok for nu. Fordi er der ikke en af jer, der har bare et æble? Nej. Og da man så skal jeg ned og se, om jeg kan skaffe det, eller det tør jeg ikke engang. Fordi det, jeg kan se mini zombien. Okay, så vi bare tager op herfra. Nej, var det ved at være nat nu, eller det ved at være dag nu? Men at, en måde, man kan... skal til at blive nat nu. En måde, man kan nakke minisombier på, det er at være sådan lidt højt op. Eller bruge half-slaps. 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 Ja. Half-slaps. Det er rigtigt. Eller bare slaps. Halve slaps, der... Ja, det er jo ikke engang en halv slap. Det er jo bare en slap. Ja, det er bare lidt mærkeligt. Okay. Og så, hvad har Benjamin nu lavet? Hvad har han nu fået lavet? Der er en zombie derovre. Grav lidt til venstre over den der. Du kan se den. Jeg vil ikke afsløre, hvor vi er, så... Okay. Lige derinde bagved. Kan du se den? Pas på! Hvad hedder det, drenge? Det bliver nat nu. Okay. Ja, der kommer Mini! Fuck. Pas på! Der kommer en til! Fuck, jeg fik et shot. Hvor meget liv har du? Du mistede et halvt. Ja. Yeah. Og det var kun et halvt, heldigvis. Der kommer en til. Der kommer to til. Blok af. Kom op, drenge. Der er fem! Drenge, flygt. Jeg tager dem. Nej, det er bare en ægte. Der er seks. Det kan ikke ramme os der. Det kan ikke ramme os. Jeg håber, jeg har ikke lyst til at være helt alene i spanen. Fuck! Zombie apocalypse. Jeg har ikke lyst til at være Mathias. What? Panda geek? Hå? Okay. Det var sært. Meget sært, at Panda han går. Godnat! Okay, lad os bare gå op og fra igen. Tør vi ikke den her vej? Kom op. Tør vi ikke her? Der er også noget ovenpå. Der... Jeg synes ikke, vi skal mere. Jamen, vi skal have det der ene guld. Okay. Jeg prøver lige at komme op. Det er altså bare et farligt sted, det her, mand. Ja, det er mega farligt. Jeg synes, jeg så noget ovenpå. Okay, jeg kan ikke stå for både det tekniske at passe det her selv. Der kommer en ned i hovedet på dig. Pas på. Nå, ja, jeg tager den. Panda, please. Jeg har den her sikker. Godt. Jeg går herop igen. Der er også en cave med. Et net gik, skriver han. Damn. Okay, vi skal virkelig passe på her. Der er en creeper derop. Der er to. Jeg tror, vi skal bare gå ned igen, fordi den her, den går opad. Det er ikke så godt. Ved du hvad? Vi går op igen herfra. Går vi helt op? Ja. Men jeg synes bare, der var noget... Var du derovre, hvor den der lava, der var? Nej. Drenge, hvor I hen er? Hvad lag? Jeg er lag 36. Gang fra hinanden, men vi er over 40 lag fra hinanden. 40-50 lag fra hinanden. Ja, der klokken, den er bare 20 minutter i midnat. Ja. Men det er underholdende, det jeg går altså efter det der jern der. Gule? Nej, de gule, de tager ingen chance overhovedet, tror jeg. Ja, altså, jeg har i hvert fald lidt set, de har ikke været i PvP med nogen, og... De er nok bare nede for at blive helt vildt stacked. Jo, Topper har jo dræbt jo... Fuck. Topper dræbt jo en eller anden. Gjorde de? Jeg er ret sikker på, at Topper han dræbt... Jeg er mega udsat lige nu. Nej, det kan vi ikke se, der er gået, eller jeg kan kun scrolle op til 120 minutter, men jeg er ret sikker på topper, han... Ja, der har vi den. Ja, okay. Fuck! Hvad er det? Fuck! Okay, jeg er good. Der var bare lige tre mobs på et sted. Hvad fanden? Big? Nej. Sikke en overraskelse. Shit. Og Anders skal ikke engang komme ind, han skal op 36. Hvad gør vi? Hvad skal han, siger du? Anders skal op 36, så han kan ikke engang komme ind. Okay, det gør jeg ikke. Jeg har også bare én torch tilbage. Please, find noget guld. Guld? Nej, intet. Sidste kick.
Bum. Intet guld. Intet guld. Chunken skal ligesom holdes loaded, eller så bliver der ikke sagt tidstager ting der. Jeg ved ikke helt, om jeg tør bare lige at løbe ned, fordi der er noget lava og noget vand. Så der er rimelig stor sandsynlighed for, at der måske er noget. Drenge, kan I ikke begynde stille at komme op, hvis vi skal bevæge os i næste episode? Fordi jeg tror snart, det begynder at blive dag igen. Jeg tror måske, jeg har fundet et sted, jeg kan finde guld. Hey, jeg er det samme sted som dig. Mm. Oh, der er skelet. Pas på. Pas på. Lige til over ved vandet. Au, fuck. Jeg mister ikke noget liv. Der er den. Jeg skyder den bare, kan jeg ikke det? Jo, jeg kan godt bare tage den. Jeg fik den. Nej, gør jeg. Nej, gør jeg. Kan du tage den? Oh, nej. Jeg fik den. Jeg har altså ikke flere fakler. Ja, der er ikke noget her, er der. Nej, okay. Mini. Hvor? Du kan ikke bare slå ud i luften. Jeg har sgu da 10. Der var sgu da 10 redstone der. Jeg synes bare, jeg hørte en. Nå, skal vi ikke bare rende op? Lige her, Anders spiller lige en, okay. Det er okay, det er helt midnat nu. Fuck. Jeg tror ikke, der er noget herovre. Jeg kan altså ikke lide den der mini-zombie der. Slet ikke her ved lavaen. Han har 3 minutter. Okay, jeg kommer op, der er ikke noget. Oj, der var topper, tror jeg, det der tog med damage der. Det er godt. Jeg er faktisk den, der også med mest liv, what the fuck. Har du en safe gang her? Nej, men det er fordi, jeg finder lige mere lava, jeg tænkte. Det kunne godt være, der var nogle coolies, men det virker det ikke rigtigt til. Jo, måske. Please, det var bare trist, det der panda. Hvad var det, han skrev? Du kan Pandas gå. Net døde. Men kan vi ikke... Vi skal op. Skal vi ikke? Jo. Det er bare lige at give det et for sidste forsøg her. Prøv det. Op til venstre. Der er guld! Yes. Please, bare tag... Bare hvis vi bare kan få fat på mindst én. Jamen, der er én. Der er kun én. Så kan jeg, så er det enten dig, Grib, eller Judex, der skal have den, fordi jeg har mindst liv. Ja. Jeg vil foreslå Judex, fordi han er den med mindst. Og så kan det altså godt være, at du måske skal æde dit golden apple. Oppe hestetruck. What the fuck? Vi skal altså også tage op af. Vent. Ja. Vi skal op af. Har du en vej op? Altså ikke lige herfra, nu er jeg sådan lidt lost. Ja, også mig. Men jeg kan godt prøve. Okay. Vi kan også bare mine op af. Jens, kan du ikke lige komme i din kort? Jo, jeg er 141, 86, 942 i den sidste. Og hvad var du i den første, siger du? Julix, er du med mig? Jeg prøver. Nej, jeg er lost. Julix, her er han. Har fundet dig. Oh my god, spirit joined the game. Graver du op her? Jamen, jeg har en staircase. Du kan bare ikke lige komme. Bare grave ind kan i kan jeg komme ind her? Ja. Jeg kommer ind. Bare ja, lige. Jeg kan se den. Kasper tog rimelig meget damage der. Fall damage. Han tager mere. Han tager mere damage. Han dør. Nej. Benjamin er også lige mistet. De er i fight eller sådan noget mod de gule, tror jeg måske. Eller også bare mobs. Sammen. Det kan også godt være. Ja, det kan godt være. Det er næsten morgen. Jeg kan se månen gå ned. Ej, det er fandme også trist, hvis man blev sådan ramt af en brændende mini-zombie eller noget. Okay, Anders, hvad var det, du sagde en gang til? 141. Jeg siger 140 eller 141. Jamen, skal vi ikke bare grave op herfra, Grip? 140 og så 86 dage. Tiden er gået.